tilbage til Nak & Æd. Nu siger jeg tilbage, fordi det er faktisk vores allerførste Nak & Æd episode 1. Men lige nu, der sidder vi simpelthen i Australien. Og vi sidder på Joseph Joe Hill National Park Ranger. Det er simpelthen spænken her. Det sidder vi simpelthen på. Ja. Men nu skal vi se, om vi kan finde nogle øller. Ellers så skal vi nok finde dem en anden dag. Ja, selvfølgelig. Okay, der var ingen øller. Nu har vi tjekket det. Der kommer tabulit til øller i. Der var desværre ikke nogen øller. Nu er vi rigtig sure. Nu skal vi over broen til Ghost Town. Det er altså ikke sådan. Jeg må få turguiden til at vise os hen til vores camp. Det skulle være et meget hyggeligt lille sted. Med masser af pink fluffy unicorns. How was it here? Yes, I'm the tour guide, and I'm gonna take you guys to your campsite. It's a deserted ghost town. Ja. Vi har en guide til. Nu har vi lige bygget lidt. Så nu skal vi lige vise jer, hvad vi har bygget. Det er bare lige vores halvtag. Så vi ikke, ja, du ved, you know. Har ikke fået vand på os om natten. Vi kan ikke komme ind i vores, så nu kommer vi lige, fordi vi har fået sådan en smith nøgle. En. Nej, ja, du er så god. Det her, det er vores base, vores camp. Vi kan rigtig hygge os herhenne. Se, her har vi vores bål. Ja, det er vores bål. Og her, der har vi vores hjemmelavede fryser, hvor man kan putte is ind i. Ja. Der er også et køleskab. Ja. Og her der har vi vores falske tv, der overhovedet ikke virker. Og så herude, der har vi vores toilet, vi lige har opgraderet lidt. Bare lige lidt, det var ikke sådan. Okay. Og sådan. Og det er heroppe, der kan man sove, man kan sove hernede. Ja. Det var sådan vores base nu. Ja. Nå, men ja, nu skal vi lige, nu har vi fundet vores øller. Ja. Så nu skal vi lige sige skål, ikke? Skål. Skål. Nak & Æd en kænguru i Australien. Klasse. Ja. Men nu, hvis vi nu ikke finder en kænguru, og hvis du nu misser, fordi du er jo lidt dårlig, så har jeg tilberedt noget godt, som vi kan spise. Nutella Kiks. Ja. Jeg havde Nutella. Så den putter vi lige i fryseren, fordi vi har så meget en fryser. Fordi vi er de meget expensive. Jeg langer ikke. Skjul ikke. Nu skal vi se, om vi kan ramme kænguruerne. Du har din gun, ikke? Jørgen. Skyder du den? Ja, du ramte den. Det var virkelig verdens sværeste skud. Det svære at ramme den, fordi jeg vil virkelig gerne have haft Nutella Kiks. Dammit. Meget god kok, Nikolaj. Han har lavet kænguru. Ja. Is. Ja, kænguruis. Det er overhovedet ikke chokoladeis. Ja, det var Nak & Æd. Første afsnit.